I skal holde lidt af plastik ud, så jeg ikke går i det. Det må der ikke. Kom klar. Der er begyndt at komme luft i den. Men den gider altså ikke svæve særlig meget. Og giver vi lige lidt tid. Holder du den op? Nej, jeg holder ikke op. Jeg holder bare det her ude til siden. Jeg må den ramme, den der. Det finder vi ud af. Okay, den fungerer. Det var egentlig meget hurtigt, den gik op. Ja, den fungerer. I skal nok ikke stå lige nedenunder den, hvis der sker et eller andet. Man kan godt holde den lidt. Det må den ikke gøre, det der. Tag fat i den og få den lidt nedad, ja. Sådan der. Nico, Ikke? kan vi ikke komme ned bagefter? Vi skal... Det bliver optaget. Altså, overvej hvor fedt det kunne være, hvis de ikke havde lavet den der, hvor det var derovre. Hvis overvej, hvis menneskerne skulle stå i den. Starter op. Altså, det er sådan en joke, man kan se. Man kan godt se, at den der side, den er længere og nede. Den smelter også bare der. Prøv at den lidt ned, og så ser man ikke gjorde det. Ja. Stiller vi os bare herinde. På den Leo. Mm. Vi kommer tilbage, men vi bliver nødt til at slå på en gang 1, ellers er vi færdige. Så, vi vil høre. Nu er jeg nødt til at gøre det. Jo, næsten. Men tror du ikke godt, vi kan gøre det op i klassen?